Danmark halter efter Sverige, når det gælder om at redde liv. Kun 4 ud af 10 af os gør noget, hvis vi ser en person falde om med hjertestop. Tal fra Dansk Hjertestopregister viser, at kun 44% af danskerne yder hjertemassage ved hjertestop uden for hospital. Derimod viser tal fra Svensk Hjerte- og Lungeredningsregister, at hele 68% af svenskerne yder hjertemassage ved hjertestop. Mads Wissenberg Jørgensen, læge og forsker i Hjerteforeningen, forklarer her, hvorfor danskerne ikke bare kaster sig ud i at yde hjertemassage. Så tror jeg, man skal se lidt sådan på historien bag det. Og det er nemlig sådan, at både i Sverige, men faktisk også i Norge, og særligt i en lille afgrænset region oppe i Norge, der hedder Stavanger, har man i mange år haft fokus på at uddanne og træne befolkningen i at yde livreddende førstehjælp ved hjertestop. Så det er noget af det, der godt kan forklare de forskelle, der er mellem Danmark og så vores nabolande. Flere studier har vist, at årsagen til, at man som lægmand vælger ikke at give genoplivning i tilfælde af hjertestop, er typisk af panik eller af frygt for at gøre noget forkert. Ifølge Hjerteforeningen kan chancen for at overleve et hjertestop fordobles eller endda tredobles, hvis en person i nærheden yder livreddende førstehjælp. Det er bedre at brække et ribben eller 2 på den sårede, end slet ikke at gøre noget. Her kommer et eksempel på en dansker, der faktisk har været død. Heldigvis blev han genoplevet og fortæller i dag sin historie. Den 8. oktober 2011 får Poul Erik Marlot Nielsen på 56 år et hjertestop. Hvad der skulle være en hyggelig aften i godt vennelag med god mad og vin, blev pludselig til et uforglemmeligt mareridt, hvor døden kom lidt for tæt på. Det var altså helt underligt. Jeg møder Mogens Thomsen og hans kæreste til middag med nogle andre venner. Og han synes, at det var irriterende, at vores blomst var større end deres. Det er det, jeg sådan set umiddelbart kan huske. Så kan jeg faktisk ikke huske mere, før end at jeg vågner op på intensiv. Det ser skidt ud. Det tænker jeg. Det ser rigtig skidt ud. Jamen altså, gæsterne var inviteret her til 6:30 eller 7. Og Poul Erik kom til at sidde for bordenden. Det kom så senere til at vise sig at være en rigtig god idé. Poul Erik så lidt træt ud, da han kom, men han har som sagt været til brunch om formiddagen, så vi gik ud fra, at det var derfor. Og han klagede da heller ikke over noget som helst. Der var i rimelig godt humør, hvad han jo altid er. Og vi når til hovedretten. Og lige pludselig er han simpelthen, han synker sammen over bordet. Polle. Der er noget galt med Polle. Der er noget galt med Polle. Han er dybt bevidstløs. Han er askegrå i hovedet. Altså alle tegn på et hjertestop. Der har vel gået 5 minutter, hvor Søren, betjenten, giver hjertemassage, og jeg kan se, at han sveder. Han er en stor mand også. Sveden driver ned af ham, og jeg spørger, om jeg skal overtage. Han siger, at det er fint, jeg skal nok sige til, når jeg er træt. Ja, I bliver nødt til at komme nu.
er meget voldsomt. Et stød fra en hjertestarter. Altså han er en mand på 100 kilo, og han letter sådan et stykke fra vores spisgulv. Pulsen begynder at slå igen. Jeg vågner op på intensiv en hel del dage efter. Da jeg vågner op første gang, i hvert fald hvad jeg kan huske på intensiv, der troede jeg egentlig, at jeg var i himlen, fordi det var kæmpe store hvide gardiner, der blafrede frem og tilbage med hvidt lys. Altså jeg tør slet ikke tænke på, hvis Poul Erik var sunket sammen, mens han havde været på toilettet, eller været ude i sin bil for at hente et eller andet, og der var gået dyrebare minutter, hvor ingen havde registreret, at han var sunket sammen, og hjertet var faktisk gået i stå. Det var heldigt, at det lige præcis skete herinde i Fokus, hvor vi alle sammen sad, og gudskelov en hel masse, som præcis vidste, hvad de skulle gøre. Jamen, jeg har det helt fantastisk, og spiller tennis i dag og sådan noget. Så er der måske det der med ens familie, at de har virkelig også hjulpet til med at vente til noget positivt, selvom jeg faktisk kunne have været død i dag. Vi har mødt nogle danskere på gaden for at høre, om de vil kaste sig ud i et livreddende projekt. Nej, det tror jeg ikke. Desværre. Nej. Det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke. Hvorfor? Det er for lang tid siden, jeg har taget kørekort, tror jeg, så... Altså, jeg har slet ikke taget kørekort. Jeg har slet ikke noget først. Jeg har aldrig prøvet det. Det vil jeg. Jeg har modtaget undervisning i det en del gange efterhånden, så det vil jeg føle mig rustet til. Det er lang tid siden, at jeg har taget uvidet førstehjælpskursus, men jeg tror, det ville være bedre at prøve at huske det, man havde lært, end at bare lade det ligge. Ja, det er mere usikker på det i hvert fald. Mads Wissenberg Jørgensen foreslår desuden, at vi ser efter, hvad vores naboland Sverige gør. De har undervist deres folkeskoleelever en gang årligt med skemalagt undervisning, så synes jeg også, at det er et tiltag, der vil være oplagt at indføre i Danmark. BT skriver blandt andet, at Trygfonden foreslår, at man uddanner vores skoleelever i førstehjælp. Det vil redde liv, mener de. Til dette svarer børne- og undervisningsminister Christine Antorini til BT, at skolerne skal allerede i dag undervise i førstehjælp som en del af emnet færdselslære, og det er skoleledernes og kommunernes ansvar, at det sker. Men der er håb for de af os, som skulle få et hjertestop i fremtiden, fortæller Mads Wissenberg Jørgensen, forsker og læge i Hjerteforeningen. Vi ved, at man har implementeret livreddende førstehjælpstræning i forbindelse med erhvervelse af kørekort i 2006. Og vi ved også, at der er et stigende antal danskere, der modtager førstehjælpskurser på frivillig basis. Og endelig ved vi også, at der er stigende grad af fokus på telefonguidning fra alarmcentralen til de, som ringer ind og alarmerer om hjertestoppet. Så alene af de årsager kan vi håbe på, at flere danskere vil træde til, fordi flere lærer genoplivning over tid. Der findes en app, hvor du kan blive guidet i at gøre dit bedste ved hjertestop. Red Liv-appen kan downloades gratis i App Store og Google Play.